Vi har et felt på 17 biler her i Formel 4 og Formel 5, og de er så småt ved at line op, i hvert fald de forreste, vi har på pole position. Start nummer 33, Theodor Jensen, og så er det Mikkel Gaard Petersen på position 2 i start nummer 7. Så er det en af de nytilkomne her efter sommerpausen, det er Leo Robinson, og så har vi veteranen Mads Ho, som traditionen tro gør det rigtig, rigtig godt i sin Formel 5 racer. Mathias Bjerre starter 5'er, og så har vi Oscar Wurz fra Østrig, som debuterer i hvert fald her på dansk grund, start nummer 29 på position 6. Så følger så Magnus Petersen og start nummer 8, Louis Leveau. Louis Leveau, som fik sin debut for 2 uger siden på Ring Djursland. Så er det Lærke Grøn Sørensen, som skal starte som 9'er ved siden af Lærke. Der har vi Morten Strømsted. Så har vi Mille Ho på position 11, så bliver det Oliver Kratsch på position 12, så er det veteranen Niels Ejner Rytter, som starter som 13'er, og ved siden af Niels Ejner, der er Line Sønderskov, som virkelig glæder sig til det her rigtig flotte isvejr, vi har i dag. Og så har vi på position 15 startopstillingen Frederik Steno, så bliver det Michelle Rasmussen og Jørgen Lerskov. Ja, og et flot felt i formelklassen her. Det må man sige. Og bestemt også et interessant race, vi har i vente her, fordi Mikkel Gaarde Pedersen fører altså mesterskabet i øjeblikket. Han holder toer. Theodor Jensen, han har lige haft en enkelt afdeling, han ikke var med. Hvilket også, og det har været sådan lidt en bob-bob-sæson for hans vedkommende, ikke? Så man kan sige, Theodor, han vil rigtig gerne ud og vise noget. Han vil rigtig gerne vinde det her heat. Mikkel, han vil også rigtig gerne vinde det her heat, fordi det kunne altså hjælpe ham med mesterskabet. Så det bliver rigtig spændende at se, hvad der kommer til at ske her om 30 sekunder. Ja, måske lidt mere. Som altid, 15 minutter plus en omgang. Når de 5 lamper slukkes, har vi balladen. Eller glæden. Ja, og nogle gange er det det samme. Her går starten i hvert fald. Åh, her. Ikke sådan en vanvittig god start for Mikkel Gaarde Petersen. Det er udfordret her at leve Robinson på indersporet. Ja. Ned i den dobbelte venstre her, men det er altså Theodor Jensen, Leo Robinson, og så, ja, Mikkel Gaarde må forløbet tage sig til takke med en tredjeplads foran Mathias Bjerre Jacobsen, og så den gode Mads Ho. Han er under pres. Ja. Det er altså fra Step Motorsport-bilerne her. Ja, start nummer 12, ja. Magnus Petersen. Kører sig dog ikke for Step Motorsport, men... Det lignede det. Det lignede det, ja. Okay, den får du så. Første fejl i dag, Morten. Ja. Jeg kan lade kunne sige, det er det ikke her igen. Big Mac. Stadigvæk Theodor Jensen i front. Theodor, der er jo altså... virkelig... fået kørt noget i dansk banesport her i sæsonen 2023. Legend Car, DC, Formel 4. Ja, så har han også kørt Formel 4 i det store udland. Været ude at teste lidt LMP3-racer også. Så ja, det er en mand med meget erfaring her. Og bang! Så var Mikkel Gaarde forbi, ja. Og det var altså også lige ved, at... også lige kunne tage en placering. Han prøver i hvert fald med et lille dyk her. Han skal så også passe på, fordi bliver han presset på ydersiden her. Magnus Petersen. Her side om side. Ja, husk nu, I har ingen sideskærm på, venner. Det tror jeg godt, de ved. Ja, det ser ikke sådan ud. Nej, det er sådan noget andet. Ja, men sådan er det jo. Nå, Mikkel her. Mikkel P. på en mission. I øjeblikket lige knap 2 sekunder op til Theodor Jensen. Det kan godt gå hen og blive interessant. Vi ved, Mikkel, han har altså noget vildskab i øjnene, når han sidder bag rattet i sin Formel 4 racer. Kan han formøble det? Og så har vi noget gul flag, Morten. Jeg tror måske endda safety car. Ja, det kan vi så desværre ikke rigtig se, hvad der egentlig er bag, ligger bag, og hvordan der vil ledes. Men i hvert fald en safety car, jeg kørt ud på banen. Ja. Spørgsmålet er så, hvor vi har balladen. Spekulerer lidt på... Jo.
Det er det Niels Ejner Rytters race, som holder. Jo, det er det. Er det det? Ja, fordi grøn køredragt og også en bælhjelm med grønne elementer i. Han er da parkeret i hegnet, må det man sige. Det har han. Det er altså usædvanligt, Niels Ejner Rytter. Det må man sige, ja. Ja. Virkelig ellers en erfaren racerkører. Trods at han jo startede i en sen alder. Ja. Heldigvis ser det ud til, at Niels Ejner, han er okay, men den der Formel 5'er, den har set bedre dage. Skal det selvfølgelig sige sig på sådan en formelbil med vinger og fritlæggende hjul, ja, der kommer det nemt til at se værre ud, end det reelt er. Oh, ja. Men alligevel, han har da lavet et par buler også i autoværendet. Ja, og det kræver trods alt lidt i sådan en her, ikke? Der skal lige lidt energi, der skal overføres. Men det passer nok lige med det, når han er gået på gassen, og så har han måske snurret for ham. Vi har mange teorier. Lige men, præcis, ja. Altså, ja. Når det så er sagt, ja, så er feltet jo så samlet igen, og det kan godt gå hen og blive spændende. Så er Mikkel Gorte Pedersen altså helt op under bagvingen på Theodor Jensen, i hvert fald hvis han er smart. Ja, for den sags skyld, Leo Robinson. Så lige forbi ulykkestedet, og heldigvis ikke nogen personskader på vores billeder i hvert fald. Niels Ejner oprejst, og det er jo trods alt det vigtigste. Det kunne godt se ud som om, at vi har fået ham samlet op. Kunne jeg være, vi var heldige, Morten? Nej, det er, vi skal også lige have fjernet gummigeden og også den ekstra servicebil med. Jeg har altid været optimist. Særligt når det kom til de piger, jeg gerne vil kysse. Nå. Ja, en omgang mere. Ja. Men I kan jo se her i baggrunden, at Niels Ejner Rytters Ray er ved at blive kørt væk. Så en omgang mere. Så kunne det være, at vi er heldige at kan fortsætte. Stadigvæk lys på BMW Safety Car. Ja. Så blev det slukket, du? Det gjorde det, ja. Og det betyder altså, at Theodor Jensen er på bolden. Og lad os da se her. Trækker den altså. Så tror jeg, han giver gas her. Mikkel kommer okay med. Men der må først overhales ved det grønne flag. Ja. Og der er det jo så, at Leo Robinson, han lige skal holde tungen lige i munden. Kamp mellem Magnus Petersen og Mathias Bjerre Jacobsen. Ja. Og det er så pladserne 4 og 5, de ligger og kæmper om. Over en masse ho, som traditionen tro. Den bedste placering som Formel 5 kører på en generelt 6. plads.
altså prøv lige at se her, Theodor Jensen, et hul, han allerede får slået sig her, nok mest af alt, fordi Mikkel han bliver presset af Leo Robinson. En Big Mac her er den helt snævre hårnål. Ind på langsiden. Fight her. Magnus Pedersen, Mathias Bjerre. Meget, meget tæt, ja. Ja, det må man give dem. Og nu Mads Ho, han vil også være med. Prøver han den lange vej ud på ydersiden her. Det er vildt her. Ah, hvor er det godt, Mads Ho. Den der, den sad bare. De havde så travlt med at fokusere på hinanden, og bum, så kom der bare en form 5'er på ydersiden. Mads Ho, altså. Op på en fjerde plads, samlet. Ups, og så Magnus Pedersen uden for asfalten. Ups, taber ikke så. Ja, måske Oscar Wurz. Oscar Wurz kom ikke forbi. Nej. Men det er lidt mere snarrådigt. Se nu her, Leo Robinson, Mikkel Gorte Pedersen. Mikkel ind og lukke af, kører ham bredt, slingshot. Der er godt gang i butikken her. Oj! Mads Ho, altså. Slået et mindre hul her. Fint. Halv sekund, cirka. Og igen her, Robinson har altså virkelig god fart på langsiden. Mikkel går ind og kører defensivt, lukker butikken for Robinson her. Fight her. Som jeg tror, jeg vil døbe for Robinson-ekspeditionen. Uh-huh. Ja, den lå til højre skøjten, ikke? For det der, det er en mand, der gerne vil forbi. Men det er altså hjemmebane-helten Mikkel Gorte Pedersen. Han skal forbi, og det er ikke bare lige. En på langsiden her. Ej, jeg forglemmer, altså oprejsningen til Theodor Jensen i front. Der har jo ellers haft sig en svær sæson her i klassen. Jeg var jo udsat for en stark kollision på Karlskogebanen, eller Jellerosen, som den også hedder i Sverige, da man havde en af sine udlandsvisitter der. En af de tunge. Ja. Ah. Men heldigvis uden personskader. Det er rent materiel. Ja. Selvom det nu også skal være surt nok. Ah, så får Mikkel et lille hul her igen til Robinson. Ja, og fortsætter også kampen mellem Mathias Bjerre Jakobsen og Magnus Pedersen om 5. og 6. pladsen. Mm-hmm. Og bare lige for at vende tilbage til Theodor Jensen. Jamen altså for os der på Instagram, Morten. Så har han jo takeover på Dasus Instagram her i weekenden, så vil man med ind bag ved gardinerne hos Theodor Jensen. Ja, så skal man da bare hoppe ind og få en Dasu på Instagram. Ja, det ser altid ud som om, at Leo
har kørt det bedste ud af dækkene. Synes, han har en lille smule uro i Formel 4-raceren, men altså, lad os se. 2 minutter, 20 sekunder og en omgang. Det er forholdsvis jævnbyttet tider, de kører på, eller i hvert fald har kørt på. Det er kun deres bedste tid, vi kan se her. På den bedste tid, så er halvanden tiendel mellem Mikkel Gård Petersen og Leo Robinson. Meget vel være dæk eller trykket i dækkene, der gør forskellen i øjeblikket. Ja, længere nede i rækkerne også en rigtig, rigtig god kamp, hvor at det er Mille Ho, og som blandt andet ligger og kæmper. Mads Ho, altså løbet skulle ikke have været 5 omgange mere. Så kunne jeg godt forestille mig, at han havde været op med Robinson. En Theodor Jensen et forspring på 5 sekunder. Det er flot. Ganske solidt, det må man sige. Ja. Og helt sikkert en tiltrængt oprejsning for Theodor og teamet. Og klart en fyr, der er villig til at gå hele vejen, så lad os da håbe, at han kan komme ud i den store verden og få vist de danske farver. Det kan vi jo godt lide. Og her har vi gennem Big Mac, Morten Strømsted, Frederik Steno, Oliver Kratsch og Mille Ho. Ja, også godt gang i den her. Morten Strømsted, der jo altså blev... Steno! Inspireret af sin søn, Noah. Egentlig var det bare sådan, nå jamen, jeg tager da licens sammen med Sønneke, bare for at bakke op om hans karriere, og ja, nu ser det ud som om, han er blevet rimelig bit af det der. Og det kan man også godt forstå. Ja, og det koster altså for Steno. Det koster lige, hvor altså, at Oliver Kratsch kom forbi. Gennem Hornåen for sidste gang, start nummer 33, Theodor Jensen, han har ført det her heat fra start til mål. Ja. 5,6 sekunds forspring. Ganske suverænt. Og ind over stregen, Theodor Jensen. Og anden pladsen går så altså til Mikkel Gård Petersen foran Leo Robinson. Og så med Mads Ho på en fjerdeplads som bedste Formel 4-kører. Og så kampen her længere nede i feltet. Og altså Oliver Kratsch også formået at komme forbi Morten Strømsted og dermed at tage den generelle 10. plads. Strømsted 11'er foran Frederik Steno og Mille Ho.
sort på hvidt, Morten. Jeg vil snart sige hvidt på sort. Yeah. Theodor Jensen vinder foran Mikkel Gorte Petersen med 5,7 sekunders forspring. Mikkel Gorte har så et lidt mere end en sekund til at leve. Robinson Mesho på en generel fjerdeplads bliver bedste Formel 4-kører, og så har vi nogle af de nye kører i klassen. Ja, Leo Robinson var jo en af dem, men også Oscar Wurz slutter som syver, og så Lærke Røn Sørensen i sin første start her på banen som otter.